Hvad var det, jeg lige kiggede på? Det var ikke noget værdifuldt. Even you and I want you out. Finding our truth in a world of doubt. Fighting inside of my mind. Hvad er det, der er så? Otto? Nej. Kom her, Otto. Kom her. Oh yeah. Har du været ude at svømme for første gang? Åh, oh, du er så dygtig. Du må ikke tage mine sko. Nej. Goh, ja. I dag har Otto lært at rapportere i vand. Og der er også hundetrafik. Kan I se det her? Prøv at se her. Gummistrammen, som vi har været på mange andre dage også. Og der er en lille regnbue dernede, der går op i skyen. Nej, hvor er det smukt. Udover Øresund. Wow, it's really so good gang. Og vi er stadig her på Øresund. Ej. Det er det. Vi har cyklet herned. Vi har cyklet på vores. Eller på min mountainbike, jeg har cyklet. Rigtig hurtigt. Hvordan er Leon? Wow. Giga kæmpe. Oh my god. En kæmpe giga kæmpe. Oh. Prøv at se, jeg kan røre helt over til Sverige, mand. Puh. Jeg dunker ned i Sverige. Duk. Duk. Fuck, hvor er den bare sej. Men som sagt, jeg har været i vandet, så gik rigtig sko på. Det er noget lort, når jeg skal cykle hjem. Au! Så skal jeg cykle hjem uden sko. Ew. Ej. Jeg ejer hele verden. Jeg er Gud. Giv mig en scooter, jeg kan cykle hjem på. Nej, men jeg tror, vi skal over til cyklen nu. Så jeg tror, jeg begynder at gå. Kommer måske også lige efter cyklen nu. Ah, de bordkolde, de stopper bare aldrig. Sådan der. Så går jeg med sko i hånden. Ah, der røg sand ud. Lige ind i mit ærme. Ew. Der var vist lige en skraldespand. Åben fra, eller jeg ved ikke om det er åben fra, der står altså noget der. Så går vi hen af landbroen, imens vi synger en landbrosang. Og den her landbrosang, den handler om at gå i en flot gang. La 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 la. Hvad var det, jeg lige kiggede på? Det var ikke noget værdifuldt videre. Oh, wow! Der kommer den ultra fede legeplads. Jeg bliver nødt til at smide skoene. Hvordan kommer jeg op her? Sådan der. Nu må vi stoppe. Man kan da bare se alting heroppe fra, mand. Næsten. Skal jeg tage rutsjebanen eller brændingsbrøvet? Jeg tager rutsjebanen. Hvad er sådan her? Wow! Jeg tror lige, at jeg vender kameraet om. Så kører vi! Wow. Det var sgu vildt. Og nu kom jeg op på en træstup. Og nu skal jeg over på noget andet. Ej, så kom min lille søster lige. Kunne du finde os? Jeg er jo lige gået fra mig. Så har jeg fået cykelhjelm på. Og på min cykel har min trick. Jeg skal bare køre hjem, ikke?
bluser her på min spætte cykel her. På min fræser, som Kasper ville have sagt. Nej, det klipper vi lige fra. Jeg kørte en lille tur. Så kom vi op på cyklen. Så kører vi. Wow. Se, jeg kan bevise, at jeg kører det. Aha. Med en hånd. Og min mor og far, eller min mor og min lille stykke foran. Men det vil ikke have så meget, at vi filmer på dem. Det er pinligt. Så det gør jeg ikke. Filmer kun på mig. Så kommer vi hen til et sving. Sving, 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 sving. Så kører vi lige ud igen. Så kører vi lige ud igen. Så kører vi lige ud igen. Så svinger vi. Så svingede vi. Så kører vi, så kører vi, så kører vi. Så kører vi, så kører vi, så kører vi. Vender lige kameraet om. Sådan der, så kan I se, vi kører. Se, det er Otto dernede i kurven. Hej, Otto. Undskyld. Jeg tabte lige min telefon. Nu bliver min mor meget sur på mig, fordi jeg tabte den. Fordi min lille søster lige har smidt sin i poolen. Hvor smart er også det lige på hendes ferie. Men nu har hun fucking fået en iPhone 4S. Af min morfar. Men fuck it, så er der et forkert barn, mand. Ej. Farvel og have det godt. Husk at subscribe. Se flere filmen på Nopleco. Wait. Ja. God waiting. Thumbs up. Den skal sgu da have 100 visninger. Eller 100 thumbs up, hvis I ved, hvad jeg mener. Ha' det godt.